Ja, goddag. Det er så Knold og Tot her. Vi jo kører Ford. Det er klart noget, det der ikke. Goddag. Jeg styrer. Med foden. Ja. Og vi sidder op igennem soltaget. Det er Ford Daily. Ja, det er sat nemlig fint. Jo. Der er noget, jeg altid har drømt om, Jonas. Ja. Det er at prøve at komme og ligge på det her. Ja, så prøv det. Ja. Så kommer lige ned. Det gør du bare. Så styrer jeg her med en kaskelot bag. Er det galt? Nå, stød. Ja. Så. Nej, du må sgu ikke lægge det, mand. Hold da kæft. Det er sgu hyggeligt. Ja. Det går godt. For satan, nu skal vi huske dig med vores fører. Ja, men det går godt nok. Det skal du fandme også prøve der. Skal jeg? Ja. Nå, men jeg sætter mig ned her igennem ruden. Hej så. Ja. Hvordan skal jeg komme af her, mand? Nu kommer jeg ned. Hvad er det, den gjorde? Nej, hvad fanden styrer? Nej, hallo? Jeg styrer. Det går ikke der. Ja, du styrer. Så sætter jeg mig også derned. Nej, det duer sgu da ikke. Jeg kan ikke komme op igen, og jeg har ingen sko på. Og det går slet ikke, det her. Så er man svag. Ja, det går ikke. Ja, det går. Og kæft, den gør mig. Satan. Jo, så giv mig de sko. Så kører den altså også ordentligt. Jeg er bare ikke sikker på, at den kan komme igennem det sorte hul her. Du må altså lige trykke på speederen med hånden, hvis det nu skulle ske, og ikke? Ja, nu skal du. Så er vi hernede. Hej! Hvad til helvede? Stop! Vent. Så. Vent. Ja, der igen. Sådan er det. Jeg filmer lige. Ja. Der, så gør vi lige rød af. Asja. Hvad har du filmet? Har du filmet sådan her, eller sådan her? Sådan her. Sådan her. Så vent nu. Okay. Hvordan går det? Det går. Det går fint. Ja, det går godt. Ja, det er godt. Må sige, der er Nå, sol. nu vender jeg til afsted. Hvorhen? Fordi det er soltaget. Ja, det er soltaget. Nå ja, der er stadigvæk fri her. Ja, det er rigtigt. Så må du godt lade være med det der. Ja, jo, det går fint. Ja, Tissemænder. Hej, mor! Vi kører ikke! Shit, der er jo åben her, Ja, det mand. tænkte jeg også. Må se, nu dør vi alle Ja, det er sammen. sgu fedt, det her. Fuck, man, jeg gider fandme ikke op på soltaget igen. Nej, ikke dem der. Hvad dem gider vi ikke snakke med. Nå, hvad er det, hvad? Ej, ad. Det var dem der. Så vi vender Vi giver dem fingeren. Fuck yeah, man! Fuck yeah, man! Så kan de godt nok lære det. Vi gider. Nu vender vi om, det gider vi. Og hvis der er nogen, der spørger, hvem det er, ikke? Og så er det hans lillebror. Ja, så er en klam kæling. Nej, Og så en eller anden hans venner. Så skal du fandme ikke køre hurtigt igennem det der. Ja, vi tager stille og roligt. Det der rolling. Ja, det går fint. Wow. Så gør vi igen. Så kan vi godt lige stille det derud, og så filme, så kører jeg lige derned tilbage igen. Nice. Ja. Og du zoomer på den der, hvor man skruer op og ned. Jamen det. Der. Sådan her. Se, det er fucking sej. Ja. Ja. Nej. Ja, det er hyggeligt. Så kan jeg lige... Ja, så kører jeg lige ned og... Ja, så var jeg lavet lidt en sjov nu. Okay. Vi ses lige om lidt, du. Ja, godt. Hej. Nu er han sgu væk. Han er syg i skallen. Hold din kæft! Fucking spasser! Det er bare altid de der små børn der. Nu kommer en kraftedme. Hej igen. Ja, så kom vi op. Ja, det Jeg går har fået godt. jord på mine hænder her. Fandme er det ikke så godt. Nej, det Hvad er er det for svært. et lys, det der?
Nå, det er bare BMW. Skal vi lige se ind på BMW? Jamen, klammeste i hele verden. Og det er BMW, det der. Det er dejligt. Nå, okay. Nu er Der, det værsgo. ude på Vesterbro. Kører lige en tur. Kører vi lige en lille Og tur? så filmer du lige den der også, på et tidspunkt. Det Jeg kan jo ikke se en skid. Jo, du bare zoome ind. Så kører vi fandme. Så filmer jeg bare bagefter. Hvad med på den der vandpyt der? Hvad fanden er det, der holder derovre? Det er sgu ikke nogen BMW. Ja. Nej, det er ikke. Det er ikke nogen BMW. Nej, det er ikke. Det er ham der, Patricks mor. Nå ja. Jo. Så tror han skulle hjem, ham der, den lille dreng. Vandpytten. Holy shit. Hvor det kører vi lige nu? Ja, vi skal lige vende om og så køre lidt hurtigere, fordi det går ikke, når vi kommer op, fordi så larmer det bare alt for meget, fordi der er ikke noget udstødsrør på. Ja, det er sgu falden af. Ja, det er sjovt det her. Og det er der sådan små børn. Hvorfor satan, der kommer lige en for kage. I skal ikke glo på os, det kan I godt lade være Hold med. kæft, hvor er den grimme lige Ja, der. det er godt nok. Der er de der sådan nogle Ja, bøsser. det er sådan nogle mærkelige nogen. Hold kæft, de er underlige. De kommer nemlig efter os. Det kommer små børn! Sådan, det var lige en lille fane. Kan du se en skid? Det er sgu sindssygt der. Du kører hurtigt efter vandpytten. Så. Vi kan jo se vandpytten. Der er hurtigt kører vi. Vi kører 60 lige nu. Vi kører 60. Og der rykker vi op på 80. Op på 80. 80 km i timen. 80 kilometer i timen. På en mark. På en mark. Og hvis det her, det skal være løgn. Hvis det skal være løgn. Ja. Ja, hvad så? Yes. Hvad så, hvis det skal være løgn, så hvad? Det tror jeg sgu, der er en af dækken, der er punkteret. Skal du fandme lære det? Skal vi lige gå ud og kigge på sagerne, hva'? Skal du ud og kigge, hvad der sker? Nej, den er ikke Ja, flat. det virker fint. Sådan der. Virker det? Ja. Det går nok. Ja. Okay. Nej. Skal jeg stoppe den? Vent lige lov, så du lige prøve. Hvad? Okay, han vinder lige lort. Så kan I lige se, hvordan mig kører. Jeg kører med en dag med åben dør. Og sådan der. Gamle lortebil. Det sagde jeg ikke. I må ikke sige til nogen. Hvem mig? Her. Jeg ved med en goal. Jeg ved. Nej. Ja, den har altid været der, men jeg gider ikke ud af hende. Det er åndssvagt. Så langt tilbage, mand. Ja, undskyld. Det bliver sådan en stor mand. Hvor kører vi så hen? Og for sikkert. Jamen, du kører bare opad. Okay. Men hvis nu på den ikke gå ud, fordi så er det sgu slut med den. Det gør det ikke. Den er sgu da i gear nu. Ja, så bare giv den noget gas. Ja. Ja, det er flot. Det gør 50 nu. Ja, 60. 60. Hold op, 60. Og det går. Og vi kører. Og det går lige. Og det er bare der, Ja. Det går godt, ja. Skal vi lige lave noget? Ja, vi laver lige lidt drifter her, eller sådan noget. Ej, lortet drift, mand. Ja, det går sgu ikke særlig godt. Nå, jeg prøver det igen. Okay. Ja, det er fedt. Lortet drift. Lort drift, ja. Hold da kæft. Hvor siger vi dig? Fuck, man, vi kommer sgu ikke herfra igen. Da. Hold da kæft, prøv lige at styre det lidt. Nej, det går nok. Det går nok. Ja, vi ser det. Det går. Det er bare... Ja, hej. Farvel. Ja. Så er vi godt nok færdige for den her gang. Det gik meget godt. Nej, skal vi lige se, om vi kan komme op på det hul her? Det er drift dengang, der er sat hul i hele. Ja, det er godt nok noget værd lort, det lige før der. Ej, du skal sgu ikke vælte den lige nu. Vi er lige i gang her. Hallo? Vi filmer på sådan en Samsung. Vi skal filme på sådan en iPhone 5 her, ikke også? Nej, det går ikke. iPhone 5. Det er fint. For satan, den er syg i hovedet. Det gør, vi filmer på sådan en bedre en her. Nå, med den. Ja, hvis... Nå, for satan, den er sgu ikke helt ren. Men det går nok. Vi havde det da godt, så længe det var. Men
Ved du hvad, vi ses nok senere. Farvel. En anden gang. Ja. Fuck, det er et hurtigt farvel. Eller langt farvel. Ja, det er det faktisk. Okay, vi ses. Nå, ja, vi ses. Ja, hej.